Henrik Bak, det er blevet tid til en lille status fra seniorafdelingen i Herning Fremad. Hvordan står det til lige pt. Med covid-19 og det hele? Jamen, jeg spotter jo ofte en masse Herning Fremad spillere, der løber ud på vejene. Jeg håber i hvert fald, det er dem, når jeg ser nogen komme spændende, men det er jo ikke den mest opmuntrende besked, vi fik igen her den anden dag, så jeg tænker da, at på et eller andet tidspunkt skal vi se, om vi ikke kan komme i gang med at bevæge os lidt herude i nogle små grupper, som er tilladt. Sådan at vi i hvert fald bare holder drengene lidt i ilden. Det må vi jo se, også med hvordan vejret er. Nu er det jo pissekoldt. Der er mulighed for at komme i gang, og der er mulighed for at løbe nogle gode ture ud på landevejene, for at man i hvert fald holder den der lille grundform i gang, når vi forhåbentlig får lov at spille fodbold her en gang i marts. Er der et lille håb om, at der stadigvæk er noget turnering at redde tilbage? Ja, helt og spille kampe? Der er lang tid til starten af april, hvor turneringen går i gang, så jeg er da sikker på, at vi nok skal få lov. Der er nogenlunde positive tal nu, og vi er jo kun lige på vej ind i februar, så lad os håbe derefter den 28. i anden, at man som minimum må samles 10 i hvert fald til at starte på, så vi kan få lidt mere gas på træningen, og så at vi kan få lov at spille noget turneringsfodbold, når vi når slut i marts. Det kunne da være dejligt. Når der engang bliver åbnet op, og restriktionerne de delvist eller helt bliver ophævet, når vi... Det kan godt være, at det er lidt længere udsigt til en hel ophævning, men hvad vil man gøre noget i seniorafdelingen for ligesom at sige velkommen tilbage til de gutter her? Jamen selvfølgelig skal vi, ligesom vi altid har været gode til at lave lidt hygge efter træning med lidt grill og lidt en øl og sådan noget, men det skal jo selvfølgelig være, når der er plads til det rent, hvad sundhedsmyndighederne siger. Vi kan jo ikke gøre alt muligt, hvis de stadigvæk frabeder, at vi er alt for mange, der er samlet. Men lige så snart det bliver åbnet op, så skal vi jo i gang med alt det, vi har været gode til altid, og sørge for at lave lidt hygge efter træning herude, og både sammen med U19-drengene og med vores senior om torsdagen, sådan at der er en god grillpølse, en kold fadøl og en faktisk kondi, hvis det er det, man vil have. Så selvfølgelig har vi en masse ting i tankerne, når der bliver åbnet op igen, også for at få folk væk hjemmefra. Jeg tror, der er mange, der er i hvert fald senior, der trænger til at komme ud og grine lidt med kammeraterne og få lidt hygge igen. Det håber vi, Henrik. Vi håber på, at der ikke er alt for langt ud i fremtiden. Det kunne være dejligt. Det kunne være dejligt. Tak for det. Selv.